Bevar roen. Følg stemmeinstruktionerne. Sikre dig, at der er ringet 112. Begynd med at blotte patientens brystkasse. Fjern eller klip tøj om nødvendigt. Når patientens bryst er blottet, tast en firkantet foliepakke fra hjertestarterens låg. Riv foliepakken åben på tværs af den stiplede linje og tag elektroderne ud. Tag derefter en af de hvide elektroder fra det blå plastikstykke. Træk elektroden af fra hjørnet med ledningen. Sæt elektroden uden blåt plastikstykke på patienten nøjagtigt som vist. Denne elektrode skal sættes på et af de 2 viste steder. Træk så det blå plastikstykke af den anden hvide elektrode. Sæt den anden elektrode det modsatte sted, nøjagtigt som vist. Rør ikke patienten. Analyser hjerterytme. Vent. Rør ikke patienten. Analyser hjerterytme. Vent. Gør klar til at afgive stød. Hold afstand fra patienten. Der afgives stød om 3, 2, 1. Stødet er givet. Det er nu sikkert at røre patienten. Rør ikke patienten. Analyser hjerterytme. Vent. Rør ikke patienten. Analyser hjerterytme. Vent. Det er nu sikkert at røre patienten. Når der gives besked, giv patienten 30 hurtige kompressioner. Giv så 2 indblæsninger. Anbring håndroden midt på brystet mellem brystvorterne. Anbring håndroden på den anden hånd direkte på første hånd. Læn ind over patienten med strakte albuer. Tryk hurtigt patientens bryst ned, en tredjedel dybt og slip. Start hjertelungeredning. Tryk, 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 tryk. Stop kompressioner. Giv indblæsning. Giv indblæsning. Fortsæt med kompressioner. Tryk, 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 tryk. Stop hjertelungeredning.